Kronprinsparets kulturpris 2015 går til teaterinstruktør Elisa Kragerup. Og det, der så gør det helt specielt i det her tilfælde, det er rent faktisk fordi, at Kronprinsparet har valgt dig til at modtage kulturprisen på 500.000 kroner. hvad? Altså, okay, ja. Altså, okay, ja. Mit første møde med Elisa var, da jeg gik på teaterskolen og så hendes tredjeårsforestilling Kabal og Kærlighed. Og det var et af mine største teateroplevelser, tror jeg. Det var faktisk allerede halvandet år før Elisa afsluttede sin uddannelse. Og der var jeg sikker. Der inviterede jeg hende til at lave sin debut på Det Kongelige Teater. Bare han dog i sit smudsige begær opdagede indgang. Henvist. Jeg tror, at I bliver livløse. Til mig selv. At I havde aldrig været levende. Bare. Ja, det er fedt. Elisa har en evne til at få alle omkring hende til at gøre sig utrolig umage, uden at hun egentlig beder om det. Så er hun en instruktør, som til en læseprøve for eksempel aldrig kommer og siger, nu skal I høre, hvad vi skal. Hun kommer og spørger i stedet for, eller åbner spørgsmålet om, hvad det kan vide, hvad det er, vi skal med det her materiale. Elisa tror på ensembleånden, og fra dag et ønsker hun at inkludere alle. Vi er fælles om at fortælle en historie, så det er jo en leg og en konstant undersøgelse, som også virkelig kendetegner Elisas arbejde. Det er konstant undersøgende og nysgerrigt. Vi laver en gang til ham der på en eller anden måde, men vi behøver ikke se så meget ansigt, vel? Kan vi ikke godt have ham i? Vil du prøve at gå til Q1 en gang, Morten? Jeg synes, at det er karakteristisk for Elisas forestillinger, at de bobler af liv og musikalitet og også originalitet, og det sker mellem skuespillerne og tilskuerne. Som publikummer føler du dig ikke holdt udenfor. Du er draget ind i det lige med det samme og hele vejen igennem. Det er ikke alle instruktører, som har modet til at kræve nærvær, konstant nærvær og konstant samspil af sine spillere, som Elisa har, og det respekterer jeg hende helt vildt meget for. Kunstnerisk dristighed kombineret med en medrivende humanisme er noget af det, der kendetegner Elisa Kragerup. Talentet har strålet de sidste par år, og i dag markerer hun sig som en instruktør, der vækker opsigt. Elisa Kragerup har et stærkt fokus på proces. Med den kollektive skabelsesform mestrer hun at få udviklet iscenesættelser af nye eller gamle værker med en særlig sensitiv originalitet. Hun formår at gøre selv de mest klassiske tekster aktuelle. Om det er William Shakespeare eller Tove Ditlevsen, så viser Elisa Kragerup, hvordan såvel dansk som international litteraturarv stadig kan være vedkommende, gribende, mavekrampende, morsom og hjerteskærende rørende. Og hun viser, hvordan et poetisk sprog fra en anden tid fint kan gå hånd i hånd med moderne scenekunst.
Det mellemmenneskelige er altid stærkt i Elisa Kragerups dramatisering. Og hun formår med sine greb at ramme publikum, så forestillingen er medrivende og bliver siddende længe i kroppen efter tæppefald. Elisa Kragerup er en nyskabende og samlende kraft i dansk teaterliv, og hun mestrer at skabe forestillinger både til de teatervante og til et helt nyt publikum. Tillykke med prisen. Det er virkelig overvældende. Tusind tak til Kronprinsparret og til Bikubenfonden. Jeg er så utrolig rørt og stolt over at få lov at opleve det her, og ja, jeg ved bare, jeg vil aldrig glemme det. Tak til Kronprinsparret for det engagement, de her viser i mit arbejde og i teatret. Når teater for mig er allerbedst, så er det et sansligt og levende møde mellem dem, som skaber det, og dem, som oplever det. Der sker en samhørighed i rummet, og vi mærker som publikum, at vi dybest set rører sig det samme, og at vi har mere til fælles, end vi aner med den fremmede, der sidder i stolen ved siden af os. Teatret er et medrivende rum, hvor vi får mulighed for at sætte os i andre menneskers sted, at tænke og føle med dem. Måske forstår vi pludselig noget, vi ikke troede, vi kunne forstå. Måske kommer vi i kontakt med noget i os selv, som trængte til at blive rørt ved. Eller måske kan jeg bare nede på rækkerne ånde lettet op, fordi jeg så alligevel ikke er den eneste i verden, der går rundt og har det, som jeg har det. Det at være en del af et meningsfyldt, generøst fællesskab er en af de stærkeste grunde til, at jeg laver teater og ønsker at dele det med publikum. Derfor er der også to grupper mennesker, som jeg meget, meget gerne vil takke for, at jeg ikke føler mig alene, og for at jeg også får lov til at blive kunstnerisk forløst. Det Røde Rum ved Det Kongelige Teater. Tak, fordi I er så ufattelig modige og tillidsfulde. Og troen på, at teater skal bæres af et stærkt ensemble, af et stærkt hold, er uafviseligt efter mødet med jer. Og Sort Samvittighed, som jeg har fulgtes med de sidste næsten 8 år, udover at være vildt begavede kunstnere, så minder I mig altid om, at der bliver mere af alt det gode, når bare vi deler ud af det. Og det er værd at huske på i vores tid. Til sidst vil jeg gerne takke min kæreste og min familie, som også sidder og stråler om kappen med mig dernede. Af hjertet tak. Jeg er så glad for den her pris.